Det er mine favorit løbeshorts, vi har. 2-in-1. Hvilket betyder, at der er tights indenunder. Jeg har faktisk taget min størrelse mindre, end jeg ellers ville gøre i det her large. Jeg er jo normalt ikke selv. Og det har jeg, fordi så sidder de her tights lige lidt strammere. Ikke noget unikt, men alligevel en detalje, jeg synes om. Boom. Så kan man løbe. Smart. Lynlås i lommen også. Vi laver også t-shirts i samme fabric, som er meget den her sådan lette fabric. Så der er sådan et pattern i sådan et lille mønster. Jeg har taget vores sorte tanktop. Jeg har så bobbet den helt op i triple X. Ja, så bliver det sådan lidt mere basketagtigt. Jeg vil 100% lige skifte sokker. Det er lidt mere hårdt, det her. Det er kun ikke? Det er kun ikke. Ja, ikke også? Ja. Gør du grin med mig?